Har du længe gået og drømt om en hoodie eller t-shirt med Trendnik logo på, eller måske et Trendnik mundbind i den her underlige tid, så synes jeg, at du skal gribe chancen lige nu, for jeg holder nemlig halv pris i hele maj måned inde på merchcity.dk, men er altså kun så længe lager haves. Så skynd dig ind og tjek det ud nu, der er et link lige nede i beskrivelsesboksen. Hej alle sammen, velkommen tilbage til noget mere Bitlife her på min kanal. Det er sådan, at jeg inde på Discord spurgte jer, hvad vil I helst se mig spille, og I alle sammen svarede, Bitlife, så det sidder vi og spiller nu. Og i dag der er det den 9. maj og det vil sige at det er Morsdag. Og jeg ved at der er kommet en lille Morsdag udfordring inde i BitLife, og derfor så tænker jeg, at det vil være helt vildt oplagt at lave den i dag. Og selvom at videoen ikke lige er kommet op på Morsdag, men det er tanken der tæller. Jeg sidder på Morsdag og spiller det her, så skal vi ikke bare gå i gang. Og for dem af jer, der ikke kender Bitlife, så er det altså en app. Og det vil sige, at jeg kommer til at sidde og kigge ned i min telefon rigtig meget. Jeg skal nok prøve at have hovedet oppe, men uanset hvad, så bliver jeg jo nødt til at kigge lidt af. Men øh, det er mors dag, og jeg tænker, at vi starter som en pige. Hun er helt random. Jeg har bare sat den til random. Og den første pige, der kom op, det var Alexis Hogan. Hun er en pige. Hun er fra Australien i en by, der hedder Canberra. Der har jeg aldrig været. Jeg har faktisk aldrig været i Australien, så uanset hvor det var hen. Så vil jeg ikke vide, hvor det var. Men lad os starte hendes liv. Og vi er her. Vi er, vi, vi er en, lille, en lille baby på et år. Og igen, for dem af jer, der ikke kender det her spil, så for hver gang, vi trykker på den store plus, hvor der står age nede Det betyder, at man ligesom bliver ældre. Øhm, så bliver man sjovt nok ældre. Men oppe i toppen, der står der Mother's Day Challenge. Den klikker vi lige på. Vi skal altså lige se, hvad vi skal her. Og vi skal være søde ved vores mor. Vi skal købe vores mor et hus. Fordi det det er sådan noget, man gør. Man køber åbenbart sin mor et hus. Um, så skal vi have tre børn, eller flere. Der er et plus, så vi må godt få flere børn. Og vi skal købe alle vores børn et hus. Så jeg tror, vi nøjes med tre børn. Um, og så skal vi have et perfekt forhold med alle vores børn. Okay. Det, altså det, der er sværest, er, at vi skal have nok penge til at kunne købe huse til både vores mor og til vores børn. Men det må vi jo bare kæmpe med. Og så i dag her, den, den 9. maj, der er der altså tre dage, man kan lave den her udfordring. Så det kan være, den stadig er oppe. Men jeg tænker, at vi, vi bliver bare lidt ældre, indtil vi sådan kan begynde at selv tjene nogle penge. Fordi jeg tænker, at fra starten af bliver vi nødt til at sørge for, at vores, vores hovedfokus det er penge. Så hvis vi trykker her, at vi bliver ældre, så skal vores mor simpelthen giftes. Ej, hvor dejligt. Og jeg har ikke spillet det længe, så vi kan få en ny heirloom her. Og det er sådan altså en ting, vi kan få og den kan vi måske sælge, så øhm, det, det må vi jo håbe. Hvad er det første, vi ser? Lad os prøve at se. Mm, altså, vi skal finde noget godt. Så lad os prøve, om der overhovedet er noget godt her et eller andet sted. Altså, der er en bamse, den gider jeg ikke have. Den tror jeg altså ikke giver særlig meget. Men måske er der kun én ting per billede. Jeg tror, det er bamsen, den vil have os til at finde. Okay, vi finder bamsen. Den får vi nok ikke vildt meget for. Ej, den, den er ingenting værd, men kan vi sælge den alligevel? Nej, den er her, men vi, vi, altså vi er 0 år. Vi kan ikke noget. Jeg bliver lige lidt ældre, og så ser vi, øhm, om vi kan få lov til at gøre nogle ting. Ej, okay, jeg nåede kun lige et år, og nu er vores mor så altså blevet skilt igen. Det er ikke så godt, men jeg tænker, det er lidt vigtigt at få med. Nu bliver jeg bare lidt ældre, indtil vi kan lave nogle ting, tjene nogle penge, gå i skole. Hvad det nu bliver. Vi er nu 8 år, og jeg er blevet rigtig gode venner med min mor, fordi jeg kan give hende komplimenter, og jeg kan snakke med hende. Men jeg har tænkt på... Jeg kan jo faktisk spørge hende om penge, og det kan være, at hun giver os nogen, og så på den måde kan vi spare op, inden vi overhovedet kan få øhm, et job og sådan noget. Så ja, vil vi vil gerne spørge. Wow, vi fik 5 dollars. Okay, jeg tror også som 8 år, hvad skal man lige bruge penge på? Men hey, nu har vi 5 dollars. Yay! Vi kan ikke få et arbejde eller noget endnu, så der skal vi altså lige lidt videre. Vi er nu 13 år gamle. Vi er kommet i det, der hedder secondary school. Det er et eller andet jeg tror, at måske det er overskolingen, hvis man skulle oversætte det til, til dansk. Vi har det rigtig, rigtig godt ved vores mor, og jeg kan se, at vi har udført den første, hvor vi skal være søde ved vores mor. Jeg tror, vi skal sørge for, at vi er stadig er gode venner med hende, men vi behøver ikke give hende komplimenter hele tiden. Men som 13-årig kan vi altså begynde at få arbejde, vi kan få part-time jobs, og vi kan få freeland. Gigs. Så part-time jobs, det er et arbejde, vi har hele tiden. Og freelance gigs, det tror jeg, sådan, det er noget, vi gør én gang. Så jeg tror, for det første, så bliver vi lige klogere her. Study harder. Og så tror jeg, vi finder et arbejde. Det kan vi så faktisk ikke andet, end at vi kan øhm, aflevere aviser. Så det synes jeg, vi skal søge om. Og det måtte vi gerne. Men samtidig, så prøver vi lige sådan nogle freelance. Og hmm, det, det giver det samme. Så jeg tror helst, at jeg vil gå tur med hundene. Og uh, vi kan så faktisk vi kan sige 12 timer. Eller 12 om timen. Og det vil vi ikke gerne. Cool. Så har vi faktisk allerede tjent en lille smule. Og uh, det tror jeg, at det kan man sådan gøre hele tiden. Så, så jeg tror egentlig, det bliver jeg ved med at gøre indtil, at der ikke er nogen, der vil hyre mig mere. Så venner, vi er 18 år gamle, og der er sket en helt masse. Vi har skiftet job rigtig mange gange, og jeg har lavet rigtig, rigtig mange af de her Freelance-gigs, som har gjort, at vi faktisk tjener rigtig, rigtig meget. Vi er kommet på universitetet, og vi har nu 81.000 kroner. Og fordi vi er 18 år, så kan vi nu gå ud og købe et hus, som vi faktisk kan give til vores mor. Øhm, så øh, lad os gå ud og købe et hus. Jeg ved ikke, om vi bare skal købe det billigste. Det tæller vel stadig. Altså vi kan købe et, et loft, som egentlig bare er en, en lejlighed, til kun 30, eller faktisk kun 27. Hun kunne også få et hus til 30. Og der står der decideret hus. Og står der ikke, at vi skal købe et hus til hende? Lad os lige dobbelt -tjekke. Jo, køb hende et hus. Så jeg tror lidt, at det er en fælde, at hvis man køber en lejlighed, så er det ikke et hus. Så jeg tror, at vi kan købe et lille hus for 30, men lad os lige prøve at se, for der er også en anden en, men den tror jeg er rigtig dyr. Ja, så er det sådan en studio for 30, og der koster et lille hus, altså 37 det tror jeg, spillet er lidt ligeglad med, hvad vi giver hende. Bare vi giver hende noget. Så jeg tror, vi køber hende et lille hus. Og vi køber der altså bare med vores penge, fordi vi har råd. Og så går vi altså lige ind til vores mor. Og oh ja, vi har også fået en kæreste forresten. Fordi på et eller andet tidspunkt, der skal vi altså have nogle børn. Og det kan vi jo nok godt begynde sådan lidt på umiddelbart. Men jeg tænker, at jeg gerne vil have et ordentligt arbejde først. Men øh, vores mor her, hun skal altså have et hus. Og hvordan er det nu lige? Jeg tror ikke, det er sådan her, man gør. Jeg tror faktisk, vi skal ind og finde vores hus ind i assets. Og der har vi det her hus. Og så siger at vi, giv det til nogen, og så vil vi altså gerne give det til vores mor her af Dad Hogan. Give it away. Værsgo. Og har vi så ikke fuldført køb, køb din et hus til din mor? Åh oh nej, har jeg gjort det forkert? Har jeg lige brugt 30.000 på, på, på at give det til vores mor? Hmm, skulle vi have gjort sådan her et hus herinde? Nej her, der kan vi ikke give særlig mange. Altså, vi, vi kan købe. Ja, noget af det dyreste, vi kan købe, det er. Øh, jeg ved faktisk ikke, hvad det der taxidermemais dier er. Det lyder som, som et dyr. Altså en dier, en kronhjort af en art. Men ellers så, altså, en, en støvsuger. Ja. Jeg tror så, vi har givet hende et hus. Det kan være, at vi lige skal age op, før at, at det tæller. Men inden vi gør det, så for det første vil jeg altså gerne lige blive lidt bedre i skolen. Men vi skal så altså også kigge, fordi lige nu er vi usher, og vi er pool Og pool giver os altså 14 i timen. Og og så giver os øh, 17 i timen. Så jeg tror, at herinde i pool cleaner, der beder vi altså lige om et raise. Øh, og vi må ikke få flere øh, penge i timen. Så derfor så gider vi faktisk ikke være pool mere. Fordi at vi er blevet ældre, og derfor så er der nogle andre part-time jobs. Vi kan fx søge om, øh, om, om, den her oppe, en assistent, der giver 19 i timen. Skal vi prøve at høre? De vil altså gerne hyre os. Det er jeg super glad for. Og vi kan altså også lige spørge, om, vi måtte ikke få det der. Så kunne vi måske prøve at gå ind her og sige, hvis vi går ind i part-time jobs, fordi Lat Assistant giver os 19, kan vi søge. Den fik vi også, og nu er vi sådan ret stresset, fordi nu har vi tre arbejde og universitet, så derfor så usher, vi siger lige resign, det vil sige, at vi siger op. Det gider vi ikke mere. Og nu er vi, vi er stadig ret stresset, men det går bedre, og altså vi kan også få et full-time arbejde, men jeg tror altså at ikke rigtigt, at der er nogen af det her, der giver os sådan rigtigt det, vi søger efter. Så nu jeg vi op, og så håber jeg, at den kalder, at, at vi har købt et hus til vores mor, for ellers skal jeg lige google, hvad man gør, og så har vi spildt 30.000. Det er ikke så godt. Øh, jeg ved ikke lige, hvad det her er. Privat ø. Ja, ja. Hvorfor siger den, at vi ikke har øh, købt et hus til vores mor? Jeg har lige givet hende et hus til 30.000. Mor, helt ærligt. Men når jeg har lige været inde og google, og vi gjorde det rigtige, men vi købte noget forkert, fordi jeg tænkte jo, der skal stå house, men det, der skal stå, det er faktisk home. Så vi har spildt 30.000 kroner. Det synes jeg faktisk er vildt irriterende. Men vi går ind og køber et, et, home til hende i stedet, og jeg ved ikke, hvilken af de her to, det skal være. Men lad os prøve at se. Trailer Love Studio Tiny House. Det skal ikke være house. Vi har noget manufactured home herop til... Øh, ja, 65, og det har vi sådan lige råd til. Så lad os lige prøve at se den anden, om de har et home, der er billigere. Ej, øh, 77. Vi må købe den anden, så. Øh, hvad er det irriterende. Kan vi så ikke få vores gamle tilbage, og så bo i det selv, eller sælge det? Ej, hvor er det irriterende. Nå, men vi køber den her. Vi køber den med cash, fordi der er vi råd til. Og så skal vi ind og finde den her. Og så skal vi altså give den til vores mor. Det hus, vi bor i nu... Øh, ja, det hedder ikke home. Goddammit. Nå, lad os give det til vores mor. Åh, oh, der. Ja, værsgo. Okay, hun føler ikke, hun har, at, at hun, hvad hedder det? Hun føler at hun har fortjent det. Mor, helt ærligt. Åh, det var ikke vores mor. Vi skal lige ind og give hende en kompliment. Sådan her. Mor, nu har jeg købt det her hus, det er der. Nu har du bare taget imod det. Okay? Her. Ja. Værsgo til vores mor lige der. Værsgo. Yes. Så, nej, hun rejected det. Hun vil ikke have det. Hvad? Åh, vil hun heller ikke have det andet? Har vi stadig det her? Skal vi prøve at sælge det? 30? Hvad købte vi det for? Vi købte det for 30 også. Skal vi prøve at sælge det for 32? Var det 30, vi købte det for, eller var det lidt mere? Skal vi prøve at sælge det til 36? Sådan der. Ej, der var ikke nogen, der ville købe det. Jeg prøver at sælge det til nogle billigere penge. Okay, nu er der faktisk nogen, der vil købe det for 26.400. Og det tror jeg simpelthen bare, at det siger vi ja til. Fordi så har vi da lidt penge, og vi mistede lidt penge på det og sådan. Men det er fint det er okay. Og jeg var lige op og kigge her, for at se, om hun faktisk ikke tog imod vores andet hus. Og det gjorde hun ikke, der står her, du prøvede at give din mor et hus, men din mor ville ikke have det. Så, så det er lidt irriterende. Og vi har det rigtig godt med vores mor, så det er lidt irriterende, men det kan være, at hun vil have det på et andet tidspunkt. Nu tænker jeg i hvert fald, at vi kan begynde at tænke, at vi skal have nogle børn med vores kæreste. Så derfor så går vi altså lige ind i Fertility, og så siger vi her, at vi vil ikke være på øhm, birth control mere, og jeg tror, vi fortæller ham det. Og så bliver han sur. Åh oh, nej, lad os sige undskyld, og så lad os, det ved jeg ikke, blive gode venner med ham i stedet. Lad os snakke lidt med ham, og ja, egentlig bare prøve at blive gode venner. Vi kan også prøve at blive eloped med ham, som er sådan lidt ligesom at blive forlovet. Er det ikke forlovelse? Det kan være, det ikke er det. Han ja, vil altså ikke blive forlovet med os, men nu prøver vi at, at have lidt hygge med ham. Indtil vi forhåbentlig måske bliver gravide. Det var ikke den, jeg ville trykke på. Jeg ville ned og sige, oh, make love. Yeah. Oh yeah. Det bliver vi bare ved med, indtil at oh, vi forhåbentlig bliver gravide. Yeah. Oh, det gjorde vi nu. Og lige det jeg sagde det, der tænkte jeg, men måske vi skal have lidt flere penge, så vi også skal købe hus til dem. Når de engang bliver ældre. Nej, jeg tror, vi venter. Ja. Øhm, vi skal ikke have barnet endnu. Jeg går lige ind og kommer på øh, birth control igen. Ja, sådan der. Vi skal altså lige sørge for, at vi, vi, har nok penge, så vi studerer lige lidt hårdere, og vi tjener lige lidt flere penge. Okay, venner, og det, jeg har gang i nu, det er simpelthen, at vi studerer videre. Vi er blevet færdige på universitetet, men vi studerer videre, fordi så kan vi få noget arbejde, som tjener endnu bedre. Og så længe jeg kan, lige pludselig så siger den, at, at, nu er der ikke flere, der vil hyre os. Men, men indtil da, så bliver jeg sådan en tutor for 37 dollars i timen. Men det her, det er heller ikke sådan helt vildt godt, fordi... Vi, øh, vi har fået for højt blodtryk, og det kan altså føre til nogle ikke så gode sygdomme. Og jeg har været ved lægen, og de prøvede ligesom at gøre noget ved det, og det kunne de ikke. Så øh, jeg tænker, at vi efterhånden snart bliver nødt til at tænke på, at vi skal have de der tre børn. Så øh, se, nu, nu ved de ikke mere, og jo flere gange jeg prøver, jo eller ikke jo flere gange, men hver gang jeg prøver fra nu af, så vil den simpelthen ikke. Så øh, jeg tænker, at vi har råd til at have børn og studere. Så jeg tror måske, at vi skal snakke lidt med ham omkring det her med, om vi snart skal have børn. Men jeg ved ikke, hvordan man gør det. Fordi det eneste, jeg kan, det er jo bare at gå ind og sige, nu vil jeg ikke være på det her birth control mere. Og så kan det være, at han bliver sur. Øhm, og lad os fortælle det til ham. Og se, så bliver han sur. Men sådan er det. Og at vi så uvenner, Ja, vi er lidt uvenner. Jeg tror lige, at jeg må give ham en kompliment. Og jeg må lige øh, være sammen med ham i noget tid. Spend time. Sådan der. Og så tror jeg måske også, at vi skal planlægge vores bryllup. Det tror jeg, vi gør. Øh, I en kirke og at vi tager til Montreal. Det er fint. Det gør vi. Det koster lidt, men vi gør det. Vi har råd til det. Og han har ikke særlig mange penge, og vi har mange penge. Men jeg tror, at hvis vi beder ham om at underskrive det her, så bliver han sur på os. Det er sådan en at man skriver under på, at det her det er dine penge, og det her det er mine penge. Og når man bliver gift, så er det sådan lidt det samme, men hvad så, hvis man bliver skilt? Men jeg tror, vi, øh, jeg har ikke lyst til, at, at, vi skal blive uvenner. Og så skal vi simpelthen spørge, eller, vi skal sørge for, at vi får et navn. Og jeg tror, vi vil hedde Hogan Stewart. Jeg tror ikke, vi skal fuldkommen navn. Men vi hedder Hogan Stewart nu. Det er fint. Og nu øh, deler vi simpelthen hans assets også. Så vi skal bare sørge for at blive ved med at være venner med ham. Fordi ellers så vil han blive skilt, og så får han halvdelen af vores penge. Men lad os prøve at se, om vi godt kan få en baby. Det var nemt. Keep the baby. Sådan der. Vi, vi er gravide, og vi skal have en baby, og det er helt fint. Vi skal også lige sørge for, at vi studerer i skolen. Og så kan vi lige prøve, fordi nu er der gået lidt tid. Der er ikke gået et år, vi har ikke trykket videre, men vi kan lige prøve at se. Nej, se, den, den vil ikke. Så vi kan ikke rigtig gøre så meget andet, end bare tryk næste år. Og så vil vi få en baby, og hun kan godt hedde Mackenzie. Men hun skal altså hedde Stuart Hogan, ligesom os. Sådan der, hun ser rigtig godt ud og hun er også rigtig klog. Og nu er vi simpelthen, øh, vi er færdige med at studere, men vi, øh, vi tager lige fri, fordi vi skal så altså sørge, vi vil gerne studere videre. Så nu vil vi gerne på business school, tror jeg, eller law school, skal vi prøve at sige law school. Det vi er vi ikke klar til. Jeg tror, vi skal på business school først, måske. Og så tror jeg, at vi prøver at få et scholarship. Og det betyder, at skolen simpelthen betaler for vores uddannelse, og det vil de gerne. Jeg så faktisk ikke, hvor længe vi skulle gå på business school, men det er okay. Det går nok. Nu kan jeg simpelthen gøre det her igen som 200 år, men jeg kan simpelthen sige, at vi skal, vi skal tjene nogle penge på den her måde. Det er helt fint. Jeg kom lige i tanke om, at vores mor har jo ikke fået vores hus endnu. Så lad os lige prøve at give det i gave igen til vores dejlige mor. Ja, tag lige imod det. Sådan der. Og øh, det, hun vil ikke. Hold op og tag imod. Mit hus, mor. eller så gemmer vi det til et barn. <laughs> så, hvis ikke moren vil have det, jamen, så lad os give det til barnet. Det kan vi nok ikke, fordi hun er lille, men lad os prøve. Ja, det, det kan vi altså ikke, før hun er lidt ældre. Det er fint. Vi, øh, vi giver det bare til et barn senere hen, og så kan det være, at vi bliver nødt til at købe et dyre hus til moren, før hun vil have det. Sådan er det. Vi sørger for, at vi tjener en masse penge nu. Sådan, venner. Jeg har blevet lidt ældre. Jeg har tjent nogle flere penge. Og det her det er faktisk vores tredje barn. I så slet ikke, at vi fik barn nummer to, men nu har vi altså tre børn, og vi er blevet videre fra, øhm, fra den her business school, og hun skal selvfølgelig vaccineres, selvfølgelig skal hun det, og så skal vi altså lige sørge for, at vi ikke kan få flere børn, fordi det er dyrt, og vi skal sørge for, at vi køber et hus til alle vores børn, så vi går lige herind og siger fertility, birth control, go on birth control, så kan vi ikke få flere øhm, børn. Vi vil altså gerne tilbage på skolebænken, og så vil vi gerne i dental school. Ikke i den det var det, der stod ovenover. Det var jeg ikke god nok til, åbenbart. Nå, jamen hvad kan jeg så? Skal vi... Nursing. Lad os tage den. Ej, er der ikke nogen af os, der, vil... der er simpelthen ikke nogen af dem, der vil have os. Den her. Nej. Hvordan kan jeg komme herind? Det vil de simpelthen ikke. Der er ikke nogen af dem, der vil have mig. Jeg, kan... jeg er ikke god nok til dem. Så jeg tror simpelthen, at vi bliver nødt til at bare finde et arbejde med det, vi har. Og øhm... skal vi bare prøve at ansøge om det dyreste? Øhm, ja. Det, det kunne vi ikke. Hvad med, hvad med den her? Ja, jeg tror, vi bliver rigtig kede af at ligesom, få at vide, at vi ikke er gode nok. Hvad med den her? Oh, uh, de vil gerne have os. Okay, hvem af de her Svampebob firkantskarakterer kan du mest relatere til? <lødder> Larry the Lobster, Svampebob, Rayman? Det ved jeg ikke noget om. Lad os sige Larry the Lobster. Yes, det er ham, der tænker penge, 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 penge. Nu har vi simpelthen fået et arbejde, og det tjener vi vist ret godt på. Men udover det, så skal vi selvfølgelig sørge for, at vi stadig tjener en masse, masse penge herinde. Og grund til, at jeg ikke tager den der handyman, der giver endnu flere penge end Twitter, det er fordi, der er ikke nogen, der vil hyre mig, og jeg tror, det er, fordi, jeg ikke er særlig handy åbenbart. Men øhm, jeg tænker, at jeg øh, sørger for, at vi får en masse penge, indtil vores børn bliver øhm, gamle nok, til at jeg kan give dem et hus hver, og så håber jeg også, at vores mor har lyst til at tage imod et hus fra Det kan være, at hun tænker, okay, hun giver alle sine børn et hus, så kan jeg også godt selv tage imod et hus. Det håber jeg, hun tænker, fordi jeg kan ikke rigtig... Øh, jeg kan ikke klare... Det var ikke det, jeg skulle trykke. Jeg kan ikke klare den her udfordring, hvis ikke hun tager imod et hus. Så det håber jeg, at altså, hun har tænkt sig at gøre. Om, om, vi så skal købe det dyreste hus i hele spillet, øh, for at hun tænker, at det her det kan jeg ikke sige nej til, jeg bliver nødt til at have det her hus. Så er det det, vi gør. Så er det simpelthen det, vi gør. Men øh, indtil da, så tjener jeg bare en masse penge. Det var stadig ikke det, jeg skulle klikke. Nej! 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 Hvorfor? Ej, jeg fik et heart attack. Nej, det gik lige så godt, venner. Hvorfor klarede jeg ikke det her? Ej, vi var kun 27 år. Det eneste, vi manglede, det var, at vores mor ville tage imod det hus, vi havde købt til hende. Og at vores børn blev gamle nok til, at jeg kunne give dem et hus. For jeg havde råd til husene. Ej, nej, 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 nej. Det her det har jeg lige brugt en time og tre minutter på, og så ved den bare, at jeg skal have sådan en heart attack. Ej, ej, ej. Det er jo fordi, at jeg var så stresset hele tiden, fordi jeg arbejdede så meget. Det synes jeg ikke er i orden. Det, mm. Nå, venner, det gik altså ikke helt, som jeg havde håbet på. Nu har jeg købt et hus til min mor, og så vil hun ikke engang have det. Ej, synes jeg, jeg, jeg tror seriøst, at min mor i virkeligheden, hvis jeg købte et hus til hende, så vil hun være sådan helt, What? Okay, det vil jeg da gerne have. <laughs> altså, jeg ved ikke. Måske hvis jeg havde mit eget hus først. Men jeg tror også, hun ville undre sig over, hvor jeg havde alle de penge fra. Men om ikke andet, så tror jeg at hun ville blive glad for det, i stedet for at sige, nej, jeg er nok til at købe mit eget hus. Som min mor i Bitlife blev ved med at sige. Men øh, ja, det, det var altså det. Jeg er ked af, at det ikke rigtig blev til, at vi klarede hele udfordringen. Men okay, hvis ikke vi havde fået det her heart attack, som er, at hjertet går i stå. Ikke? Altså, så havde vi klaret det. Vi havde det bedste forhold til vores mor, vi havde det bedste forhold til vores tre børn, vi havde råd til at købe huset til vores tre børn, og vi prøvede virkelig, virkelig at give huset til vores mor. Så jeg vil sige, hvis vi havde overlevet længe, så havde vi klaret det. Så havde der ikke været noget problem overhovedet. Så derfor vil jeg sige, at vi har altså lidt klaret det. Så hvis du kunne lide, hvad du så, så smid videoen et like. Skriv lige en kommentar, om vi skal sige den har vi klaret, eller om vi skal sige, ej, okay, det gik ikke, fordi vi klarede den faktisk ikke. Skriv en kommentar om, hvad du synes. Jeg synes selv faktisk, at vi klarede det ret godt. Så ja, jeg håber, I kunne lide, hvad I så, som sagt. Og hvis I godt kunne tænke, at se min fremtidige video, om I ikke allerede har abonneret på kanalen, så kan I gøre det ved at klikke på den lille røde abonner-knap lige nede under videoen. I må også gerne skrive en kommentar om, hvis I har lyst til at se mere BitLife, og hvad I har lyst til at se i BitLife. Så ved jeg nemlig, hvad vi skal lave. Og ellers, ja, så håber jeg bare, at vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej!